sker der? Der er sindssygt, mand. Det er jo vanvittigt, det der. Hold da op. Klaskerne, mand. Jeg kan love dig for, at klaskerne, de er bare desværre ikke sådan måleragtige. Men mange af dem er der. Og den napper. Jeg skal love dig for, at den napper. Det ser godt ud, det der. Nøj, hvor er det vanvittigt, det der, mand. Yes, så skal der fiskes. Helt vanvittigt. Hvor er der på? Vanvittigt. Det var en 1,5 meter stark. Se den største der. Det skulle nok sådan en 6-7 kilos der. Det var sindssygt, mand. Hey, mand. Kanon, mand.